Så er det blevet den 1. maj, og tid til endnu en haveupdate. Det er sådan, at jeg tager afsted til noget woofing i en god måneds tid mindst. Så jeg vil lige give en haveupdate, inden jeg tager afsted, så må vi se, hvordan det ser ud, når jeg kommer tilbage. Nå, men her der har vi jo spinaten og vejbredden. Og som man måske kan se, så er der de er gået i stok, de her, og vejbredden er faktisk også på vej her, kan jeg se, til at gå i blomst. Der er simpelthen så varmt herinde, så de tror, det er højsommer eller sådan et eller andet. Så det er fint nok. Og dem tager jeg øvrigt ud i dag. Herinde jeg tager afsted, så må de stå udenfor, og så klare sig så godt de kan i det danske forår her og sommeren. Nu ser hvad der sker. Det her, det er så rucola. Den vilde rucola, tror jeg nok, det er. Den går altså også bare til den. Det er ikke kommet så højt op endnu, men det ser rigtig godt ud. Der er virkelig gang i den. Korianderne, som jeg kan se, dem kunne jeg måske godt have været lidt mere rundhåndet med, men sådan er det jo. Nu må vi se, hvordan det går henover sommeren her. Og prøv lige at se det her. Og jeg har altså bare, jeg har ikke været specielt rar ved dem i forhold til høstning. Jeg har gået til den. Virkelig fået spist en masse persille, så det er bare lækkert. Som sagt, 1. maj, ikke? Masser af det. Og timianen, den skyder jo bare for vildt. Den her, den er også ved at gå i blomst nu, kan jeg se. Og ja, men den vil bare... Det er helt frisk grønne ting, det her. Lysegrønne. Så de andre her, det er jo sådan rigtig træagtigt. Derinde, og her, der er de nye på. Og purløgen, også ved at gå i blomst. Noget af den er i hvert fald. Det smager også bare død godt. Og løvstikken derovre. Jeg ville ønske, at jeg kunne synes, den smagte bedre, end den gør. Den er meget, en meget særpræget smag, og den er meget kraftig, synes jeg. Fordi den går også bare... Ja, men altså, der er ikke noget, der kan holde den nede til synlædende. Og sidst, men ikke mindst, så er der tomaterne her. Dem har jeg lige sået over i lidt større potter her for en 3-4 dage siden. Og nu har jeg så lige i nat, har de stået herude i drivhuset, selvom der var 0 grader udenfor. Så er de altså overlevet, så det er rigtig fedt. Så må vi se, om ikke de kan blive plantet over i de her fine spande. Lige bor nogle huller i, og så kom noget økologisk plantejord i, så ikke de vil overleve herinde. Og derfor så skal alle de her kar selvfølgelig også udenfor, så tomaterne kan få lov herinde. Kan vi lige smutte ud til bedene en gang? Og det her, det er så kopperet, der er flået helt af. Og hvad er det her? Det er også rucola. Det er så ikke den samme som den inde i drivhuset. Den ene af dem er vild, og den anden, altså den hedder vild rucola, og jeg kan ikke huske, hvad den anden hedder, men det er i hvert fald ikke den samme, så det bliver spændende. Det her kan jeg ikke huske at være. Det er noget fra sidste år. Og her, det er altså lidt skægt. De små her, det er radiser, som jeg har sået for ikke så lang tid siden, og så med kopper over. Ikke? Og det her, det er jo så bladbede fra sidste år, som bare rigtig gerne vil op igen. Så det er da lidt sjovt at se. Og som sagt, så har det her bed haft kopper på, og det der bed haft kopper på. Og det virker altså rigtig, rigtig godt. Det gør det virkelig. Det er lidt ligesom en mistbænk, kan man sige. Og det her, det er så hovedsalaten. Den havde faktisk kopper på sidste gang, men det har jeg så taget af og sat over på radiserne. Og det klarer sig også fint. Det skal lige sige, så dem her med kopper på, dem vander jeg. Selvfølgelig, fordi de får jo ikke så meget naturligt væske. Så sådan er det. Og så det her bed, det var fuldstændig græsset til sidst. Det har jeg flået op, så det egentlig er klar til at plante i. Men det når jeg så nok ikke sådan lige med det første. Så må vi se, hvornår jeg kommer tilbage. Og så er der indbærne. Dem har jeg klippet helt ned. Det kan jeg ikke huske, om jeg havde sidste gang. Men de er også begyndt at skyde rigtig, rigtig fint. Så det er bare super. Og hvad er der der? Det er så jordbærbed. Nu må vi se, om ikke det også kommer til at give noget. Skal nok engang foretage mig noget rigtigt. Så det er fint. Det var alt for den her gang. Rigtig godt forår, og vi ses lige pludselig. Hej!